og velkommen til den her video. Den sluppede lige væk, imens jeg var i gang med at lave en video. Og hej og velkommen til min kanal. Og den hedder Liva. Nej, på det svenske spørgsmål. Jeg ved godt, hvorfor jeg tror, det er en lille smule kikset, at jeg er en lille søster. Men hvis det er dig, Christian, så lad være med at sige noget til nogen. Okay. Hvis det er en, der hedder Christian med brunt hår, og kan også godt spørge mig, når jeg skal lave videoer. Altså, hvis det er en dreng, så gør jeg det. Men undtaget med sådan noget mel og vand i hovedet. Nej. Fordi det bliver funket op som sådan noget vand. Altså sådan noget linværk. Men Niklas Bonite, du har lavet det næsten om til lim. Ved du godt det? Benjamin Jønsson, det har du også gjort, og det er skide farligt. I går for det i lungerne eller noget. Det kan man det faktisk. Og så kan man dø af det, og det vil jeg ikke rigtig have lov til at gøre. Sådan lige fået en YouTube-kanal, den har jeg haft i lang tid nu. Så jeg ved ikke rigtig, hvor skal han. Jeg må ikke sige det her til nogen som helst, men Annabelle og Christian. Og så en eller anden, der hedder Gustav, er min kærester. Jeg har nemlig 3 kærester. Og jeg kan godt spørge mig om en eller anden dag, om det skal handle om kærlighed.